Hvordan står du og glor ned på min kones bryster? Jamen det gør det, fordi Kasper han sagde, at den... Hvad sagde Kasper? Ja, hvad sagde du, Kasper? Det ved okay, jeg ikke. Okay. Prøv at høre. Jeg siger... Så fuck det, så siger jeg, hvad det er. Der skal hyres en stripper. Vi ville glæde Kari, og Kari kunne ikke lide det. Det skal jeg lige huske at sige. Jeg kunne hade det. Og så jeg har det også sådan, at jeg synes, vi har holdt op. Men vi... så aldrig skal gå det. Men Frank, det er Frank, der bestiller den. Det er ligegyldigt. Okay, Frank. Nå, så synes du, jeg har for små bryster. Nej, skat. Jeg havde bestilt en med små bryster. Så kom der altså bare en med et ordentligt yver. Hvorfor står du og lyver mig lige op i snotten? Men det er fordi, at vi plejer at have striber. Og så var det så min tur til at bestille den her gang. Nej, jeg sad sådan her hele tiden og sagde, helt er det rigtigt, Michael, du og jeg, vi var sådan lidt, hvad er det for noget, det her? Det var sgu rigtigt. Det var så ulækkert også. Hvad var det ulækkert, Frank, altså? Ja, det synes jeg, det var.